Det er lidt åndssvagt, når en par sig og hopper, synes jeg. Woo! Woo! Hej alle sammen, og velkommen til. Det er mig, Versinger, med det langhårede, tossede hår. Og jeg har min flotte Spino, som åbenbart har lagt en lille kage lige over hovedet på mig. Og min trofaste Tyrannodon herovre, som er i level 1231. Og vi har Spinoen, der er heroppe. Hej Spino, den er oppe i level 1108. Og jeg er kommet level nok til, at jeg faktisk kan lave en Spinosadel. Skal vi ikke lige prøve at se, hvad det er, det kræver? Det kræver først og fremmest, højst sandsynligt, sådan en bench, eller en smithy. Ej, hold. Som det er, jeg har stående lige her. Lad os så få kigget her, hvad vi skal have. Spino, der skal vi have noget hide. Lad os lige... Hvor trykker jeg det nu hen? Smed jeg det bare på jorden? Så fik jeg overhovedet smidt det ordentligt over. Som I nok kan se, så er der kommet et nyt user interface herinde. Og jeg skal lige vende mig til det. Hvor gør jeg det hide? Jeg smed det bare der ovenpå. Så forsvandt det sted. Okay, uanset hvad. Jeg ved, at vi har en masse hide her, som vi højst sandsynligt kan bruge. Og vi har en masse ting og sager herfra, som vi i hvert fald kan bruge. I hvert fald en masse rådent kød, som vi lige skal have lagt herinde i, så vi kan lave noget narcotics. Det skal vi få brug for til at kunne lave en masse tranquilizing darts, som jeg har en hel masse af, fordi vi har ikke spillet siden sidst. Og jeg skal lige se her. Hvad fik jeg kommet til at trykke? Transfer all? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gjorde. Det gjorde jeg muligvis, så jeg fik det hele. Jeg tror, jeg lægger det her over i. Show Ingrams new folder cancel. Jeg skal lige vende mig til det. Unsort. Weapons. Saddle. Der er hide. Så skal vi have fiber. Vi skal have 200 fiber. Jeg har kun 160. Så skal vi have cementing paste. Det har vi faktisk. Men det, var det cementing paste, jeg lavede over? Det her var det. Der er der nok der. Og så skal vi have nogle silikaperler. Der har vi sjovt nok ikke nok. Så der skal vi op og, der skal vi i hvert fald have nogen, før det er, vi kan komme ud med den. Og derudover, jeg ved, hvor man kan få nogen. Det kan vi få helt op nordpå. Og lige nu er vi helt nede sydpå. Det er ingen problem at flyve hele vejen for mig og Tyrannodon op nordpå. Og det vil faktisk også være en fin idé, for vi skal også have også nogle... Hvad hedder de der? Nogle crystals, fordi vi vil meget gerne have et spyglass. Du har ikke nogen levels. Har du ellers nogle andre ting på dig, som vi skal have? Så vi kan få lavet os et spyglass, så vi kan se noget, for lige nu så kan jeg ikke se, hvad dyrene, hvad de level det er. Og indtil videre har jeg faktisk bare dræbt dem og ikke andet. Men til gengæld, prøv at se, at jeg har fået et Dragon Guard flag. Jeg ved ikke, om alle har det eller noget, men hvis jeg dræbte en drage, og så havde jeg det lige pludselig på mig. Så jeg ved det faktisk ikke. Det er lidt svært at finde rundt i det her. Især fordi jeg ikke kan få lov til at se, hvad ressourcerne der er for nogle ressourcer, der er her. Hvor er de henne? Jeg kan ikke få lov til at se, hvilke ressourcer, der er lagt i overhovedet. Så jeg kan bare smide dem alle sammen over i, og så er jeg åbenbart ikke få det at vide. Ja. Jeg skal lige vende mig til det nye user interface. Jeg kommer højst sandsynligt til at miste nogle items i form af, at de bare, hvad skal man sige, bliver væk ind i det her. Det er faktisk lidt irriterende. Nå, der! Jeg fandt det! Inventory! Lige der, super, og det andet, det er crafting. Den var ikke lige helt så nem at se den her om, fordi de er lidt skjulte. Udmærket, jamen så kan vi da i hvert fald se, hvad vi har her. Og så kan vi lige endnu en gang lige være helt sikre på, hvad skal vi bruge? Fiber og silikaperler. Godt, så er vi helt sikre på det. Jeg tror, mens solnedgangen er ved at være på sin plads, så tager mig og Tyrannodon og flyver op nordpå. Men inden vi gør det, så skal vi have et navn. Fordi at... Hold to remove leech? What? Har du... What? Hvorfor har jeg ikke lagt mærke til, at du har en ile på dig? Lad os lige få den væk. Sådan der. Nå, lille stakkel. Hvor længe har du haft den ile på dig? Nå, okay. Så jeg bad om et navn til den her, og I kom med rigtig mange gode navne. Men der var en person, som kom med rigtig mange navne. Jeg siger rigtig mange navne. I kan lige se et billede af, hvor mange navne det var lige her. Det er mange navne, ikke også? Er vi ikke enige om det? Jo, i hvert fald. Men der var en af dem, jeg synes, der var meget cool. Det var Baron von Keller. Den synes jeg, vi skal tage. Det betyder teknisk set på tysk Baron fra Keller. men det gør jeg ikke så meget. En anden ting, jeg godt kunne tænke mig i dag, det er, at vi måske kan prøve at kæmpe mod noget, jeg så herover. Jeg ved ikke, om det stadig er der. Prøver vi det i hvert fald at se. Der er en drage igen! Okay, lad os lige prøve at tage den.
Tag den ud. Den larmede, den der. Gjorde den ikke? Okay, den gav ikke noget specielt, eller hvad? Den droppede noget her. Er der nogen farlige dyr her? Jeg skal lige skrue op for gamme, så jeg kan se. Hvad er det der foran? Loot all, take all. Sådan der. Jeg tog det hele. Hvad er det der, blinker foran mig? What i alverden er det? Er det meningen, at skal gøre det der? Ja, men jeg tror ikke, det er garanteret noget for moddet af. Ej, der er så mange ting i det her mod, jeg ikke ved endnu, som jeg så gerne vil lære at finde ud af. Der er så meget spændende, vi skal finde ud af det her mod. Ja, jeg skal have lavet mange flere ARK-episoder. Det er helt utroligt. Det siger jeg, folkens. Det siger jeg. Prøv lige at se, hvor meget pænere det er blevet på den nye computer her. Ej, prøv lige at se, det er en Conflagland spinosaur dernede. Og hvad er det, den render rundt ved siden af? Et eller andet blå lysen noget. Ej, det skal jeg også finde ud af, hvad det handler om. Men oprindeligt så fløj jeg faktisk herhen, fordi jeg ville vise en Broodmother, som så ikke er her længere. Men en kæmpe edderkop. Der er noget mere, der lyser herovre. Det er endnu en Conflagrant spinosaur. Det er da utroligt. Det er da helt utroligt, mand. Okay, der er i hvert fald masser af ting her, vi kan give os i kast med. Men først og fremmest, så vil jeg gerne have de silikeperler der, og så vil jeg gerne have, så vi kan få lavet det spejlglas. De der, de slås dernede. Så nu flyver jeg altså lige nordpå. Nu skal jeg lige være sikker på, hvilken... Jeg er ret sikker på, at det her, det er nord, ikke? Jeg er på vej nord. Det er i hvert fald den her vej. Sådan der. Så flyver vi helt nordpå, og så skal vi have skaffet de perler, der er deroppe. Så vi kan få lavet den spinus... Hvad i alverden er det der? Det lagger. Jeg tror ikke, det er så godt, når tingene lagger. Jeg skulle lige til at sige, vi ses lige om lidt, men det gør vi. Skal da først lige... Jeg har næsten lyst til at gå i kamp mod den der. Hvis jeg havde... det tør jeg så måske ikke alligevel, men altså... I kan prøve at se, hvor meget liv, min liv den har. Den har 25.000 liv, den her, og... Den har 68.000 damaging procenter. Den tager vi ikke. Jeg flyver heroppe nordpå, som vi kan se lige her. Før det er, at jeg skal prøve på noget som helst. Det vil være synd at miste Baron von Keller allerede i anden episode, selvom jeg er måske lidt kendt for at miste dyrene sådan forholdsvis hurtigt. Vi ses igen lige om lidt. Og så er vi tilbage, og vi skal teknisk set derned, og jeg fryser rimelig meget. Så jeg ved ikke helt, om det er så god en idé at tage derhen lige nu, men der er et andet sted, jeg kan tage hen, for jeg ikke fryser helt. Men den der dernede, den Conflagrant Ankylosaurus, og den vil jeg rigtig, rigtig gerne have fat i. Fordi den kan lave metalting, lige så snart du høster dem, om til Metal Ingots med det samme. Kan jeg loot den her? Explorer's Note? Ja. En Nerva Note. Nerva Note nummer 3. Okay, jeg ved ikke helt. Ja, okay. Jeg tror bare, jeg får noget... Det betyder, at jeg får mere XP. Men så jeg også lige den herovre. En Conflagrant T-Rex. Og jeg tænker, skal vi ikke prøve at give den... Se, om vi kan få den ned med nakken. Den så rimelig wild ud. Hvad var den gang med at slås imod? Det var en Dodecorus, der lå. Jeg troede, det var et æg, det der den anden røde noget. Var det virkelig en Conflagrant Dodecorus? Det kan godt være, det har været det. Fik vi noget godt ud af det overhovedet? Overhovedet slet ikke. Men vi fik en lille smule specielt meget level up til den her. En lille smule specielt meget. Og det giver vi bare i masse damage. Jeg skal spise noget mad her, inden jeg bliver meget sulten. Jeg har ikke stødt på nogen af de der orker, som vi gjorde i allerførste episode, meget kort. Men jeg vil virkelig gerne have sådan en der. Problemet er bare, at vi er rigtig langt væk hjemmefra. Som I kan se, så er vi helt heroppe, og vi bor helt nede sydpå. Så den der, den må vi vente. I hvert fald til, vi har mulighed for at få fragtet den med hjem på et tidspunkt. Hvad er det, der er hernede? Der er et eller andet, der lyser. En Dodecorus, der bare lyser af guld. Nu prøver jeg altså at dræbe den. Er den Conflagrant også? Den tager godt med skade. Her er jeg. Jeg giver 12.000 i damage. Sådan der. Så røg den sådan en tur i hvert fald. Ja.
Ja, ja, det kan da godt være, du laver dig til en lille kugle, men det betyder ikke, hver sikker han ikke lige kan hapse-napse dig. Okay, så jeg skulle meget gerne holde op med at fryse nu. Og prøv at læse. Er det en giganto? Wow, der er en giganto derude. og der er en masse raptor her, og jeg tænkte, jeg skulle bare lige hurtigt have mig et par silikaperler, fordi det ved jeg, der er her. Og det ser vist ikke ud til, at det kommer til at blive alt for nemt. Uden at jeg kommer til at fryse for meget, kan jeg så ikke lige rydde her? For sabeltiger. Sådan der, det var i hvert fald en sabeltiger level 810! Napsede vi lige en tur, mand. Godt, nu har vi dem her. De er lige nærheden. Nu skal der bare ikke komme nogen af de der. Kan jeg få lov til? 21 stykker. Der er ikke rigtig noget. Der er en sargo derovre. Okay. Men skal vi lige passe på, at vi ikke har aggroet. Også raptorerne gider vi heller ikke have aggroet. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at det ville være så farligt. Men jeg har sørget for at få en masse level op i i mit health. Fordi jeg døde så åndssvagt mange gange tidligere, synes jeg. Hvis de der raptorer lige pludselig kom på mig. Jeg har ingen mulighed for at komme herop lynhurtigt igen. Jeg skal bare lige hurtigt have de her. Jo, det har jeg forresten. Jeg har en tyrannodon derhjemme. Okay, jeg høster lige her krystaller, og så tager vi altså hjem. Men jeg er lidt bange for raptoren. Og vi er tilbage i basen. Mig og Baron von Killer, vi klarede den helt fint tilbage. Jeg var faktisk lige ved at flyve ind i den der drage, vi så på et tidspunkt, som jeg ikke har helt lyst til at prøve at slås imod nu. Du kaster skygge dig der. Men Spinoen, den skal have et navn. Men først og fremmest, så skal den have en sadel. Der er kommet rigtig mange gode navne, og vi skal nok kigge på dem her lige om lidt, hvor vi så også vælger et Spino. Der, den er klar. Der er Silica Pearls, der er Hide, der er Fiber, der er Cementing Paste. Så går vi i gang med at lave det. Men derudover, så skal vi også have os et Spyglass. Super Spyglass lige frem. Og det kræver 2 Metal Ingots, Cementing Paste og Hide. Jeg har i hvert fald noget metal her. Hvor har jeg det? Lige der. Og prøv at se, hvad det er, jeg har fået. Jeg har fået sådan noget God Artifact. Trophy Guard Head og Trophy Guard Stand. Og sådan noget Midas Touch. Og jeg ved ærligt talt ikke, hvor det er kommet fra. Jeg mistænker rigtig meget, det er for den der drage, jeg dræbte. Men jeg synes da ikke, at... Nå jo, der var jo den der lille pose med ting og sager, som jeg ikke fik samlet op, som jeg skulle... som jeg fik samlet op efterfølgende, som jeg ikke fik kigge på, fordi jeg blev en lille smule bange af den der ting, der lyste og sådan noget. Og jeg skal lige huske at sætte startilden her, for ellers så starter det her ikke. Men har vi fået lavet den der sadel der? Har vi fået lavet den der sadel? Det er crafting. Inventory. Yes! Så har vi Spinus sadlen. Og hvad med Super Spy Class? Hvordan går det frem til det? Det kræver, at vi skal have nogle Metal Ingots. 2 stykker Cementing Paste. Der kan vi tage en lille smule herfra. Kan vi tage en lille smule derfra? Kan vi tage en lille smule derfra? Sådan der, så tog vi lidt der. Og så skulle vi bruge lidt Hide. Kun 5 Hide. Vi tager cirka 1500. Og så var det så de 2 Metal Ingots, som ikke er færdig nu, men det er færdigt lige om lidt. Og i mellemtiden, så kan vi i hvert fald sætte Spinoen til at få en sadel. Den søde, søde Spino, som vi så skal ud med på en lille tur. Og der er det... Der, man kan give den et kostyme på. Hvad er det for noget? Ah, Thorny. Forresten, det var der også... der var noget Spino. Var det herinde, man kunne det? Jeg trykkede Ingrams på et tidspunkt, og så der skrev Spino. Så prøv at se alt det der Primal Spino-sadel, så vi kan få en Primal. Men hvordan laver jeg den? Og så er der en spinosaddle leather armor. Og det kræver The Pimped Smitty for at få den åbenbart. Og så er der den her spino rodame, som det aner jeg ikke, hvad betyder. Og så er der armor spino sign, som jeg heller ikke ved, hvad jeg gør. Der er så mange ting i det her, som vi ikke ved, hvad jeg gør. Men det skal vi nok finde ud af på et tidspunkt i hvert fald. Lad os starte med at give den her på. Det kan vi i hvert fald gøre. Jeg vil faktisk gerne lige have den her hat på. Hvordan kan jeg få den på? Ja, det kan jeg gøre sådan her. Det er fordi, jeg var inde i Spinoen jo. Så kan jeg give mig selv hat på. Kan ikke? Det er da min hat, det her. Hvorfor kan jeg ikke få den på? Kan jeg tage den her på? Det kan jeg heller ikke. Men hvad? Jeg kan ikke tage den på. Jeg kan tage den. Prøv at se, hvor tosset mit hår ser ud. Okay. Prøv at se, Spinoen er klar. Den er så klar. Og den skal også have et navn. Og jeg sad og kiggede alle jeres forslag igennem. Og så sad jeg, og så fandt jeg et navn, som jeg tænkte... Det er da en meget skægt navn. Det har jeg aldrig kaldt noget før. Så det gør vi. Den hedder Anne Mone. Og det kom sikkert fra Lærke. Lærke valgte det navn. Så nu vælger hun Anne Mone. Jeg ved ikke lige, hvorfor hun valgte det. Men det har hun simpelthen gjort. Det er første gang, jeg nogensinde har haft en Spino. Prøv at se.
Og som I måske lader mærke til, så er der også kommet nye lyde. I hvert fald især heroppe på den her. Kan I høre det? Helt nye lyde, i hvert fald på Pteranodon. Jeg kan ikke huske, hvordan en spino siger, eller hvordan den bør sige, fordi jeg har aldrig nogensinde haft en spino før. Og så en ting, jeg lagde mærke til dernede, ikke? Det kan vi lige kigge på, når vi får lavet det her spyglass. Som vi nu er klar til at få lavet lige nu. Kom så, craft det. Så er den i gang med at craft. Når den er blevet færdig craftet, så kan vi kigge dernede. Og det er den så nu. Dernede, og vi kan lige zoome ind. Prøv at se der. Hvad er det? Er det en Megalosaurus? Eller sådan noget? Det er i hvert fald... Det er en Allosaurus. Det burde jeg da næsten kunne genkende. Men der er en anden... det er en anden spiller, der ejer den. Jeg har fået at vide af Svig... Ej, nej, nej, nej! Hvad laver du? Hvorfor står du oven i ilden? Jeg undrer mig over, hvorfor den bevæger sig hele tiden. Jeg har fået at vide af... I hvert fald af Svig, at alle de andre bor hernede omkring i nærheden af mig. Jeg skal lige se her. Vi skal have en masse metal. Hvis der er noget, vi mangler lige for tiden, så er det metal. Og jeg ved, hvor vi kan få noget. Der op af det her bjerg, lige herinde, hvis vi kigger på kortet. Ej, jeg kan ikke engang vise det. Lige derinde af, der kan vi få en masse metal. Vi kan jo næsten lige løbe vand. Åh, jeg skulle i hvert fald have sådan der. Det er lidt svært at løbe med her. Jeg kan ikke se noget som helst. Vælter vi bare alle træerne, eller hvad sker der her? Hvor er vi på vej hen? Spino, det er dig, der kan se noget. Jeg kan ikke se noget. Jeg løber bare. Åh, der fløj vi lidt. Her. Der. Nej, det er ikke her. Lidt længere op, tror jeg, det er. Her, der begynder vi at komme frem til noget. Der er noget. Der er et eller andet store, var det? Hvem er det, der vil slås? Er det her henne, der var nogen, der vil slås? Jeg tror, de har gav op dem, der gerne vil slås. Ja, det kan jeg godt forstå. Den her spino, den ser en lille smule intimiderende ud. Der var en, der foreslog, den skulle hedde Sonic. Bertil foreslog, den skulle hedde Sonic. Det kan jeg godt forstå, fordi den har det der blå noget. Regnbue Sonic var det faktisk. Og jeg sad og tænkte på det, at det kunne faktisk også være et andet, et godt navn. Men jeg valgte i stedet for at tage det her anemone-navn. Fordi det synes jeg også var meget skægt. En ting, grund til at vi skulle have noget metal, det er fordi, at jeg skal have metal til at kunne lave noget kibble. For at jeg vil tæmme en masse dyr. Men et dyr, vi hver for skal have tæmmet, har jeg fået foreslået. Det er en parasaur. Og nu er jeg lige reddet herhen for at finde en god parasaur. Level 700. Lad os helt klart tage den. Lad os helt klart prøve at tæmme den. Sådan der, så er du nede engang. Jeg har level op. Der skal jeg have level op i... Hvad skal jeg level op i? Jeg tror, jeg tager mere health, fordi jeg synes, hver eneste gang, så får jeg damage. Den er blå. Den kan vi næsten kalde Sonic. Men først og fremmest, så lad os lige få givet den noget mad her. Nogle bær. Det kan den godt lide. Hjælper det at tæmme dig? Taming efficiency 100%. Jeg har... Kan du... De der kombier der, dem er jeg ikke fan af. Kan du ikke lige... Yes. Sådan der, det kunne den godt. Godt. Så er der en parasaur her. Hvad kan du? Kan du noget som helst? Jeg fik at vide, at det er en rigtig god idé at tæmme den, fordi de kan noget specielt. Så jeg tror lige, at vi i hvert fald tager den med tilbage til basen her. Det var det der med Sonic, vi lige skulle kalde den. Lad os lige få kaldt den Sonic med det samme. Change name. Hvad var det der? Hele jorden rystede der. Sonic! Sådan, så hedder du Sonic, mand. Godt navn. Tak for det, Bertel. Bertil, ikke Bertel. Hvad er det der hernede? Den er lidt farverig. Haps! Det var en dilo og en parasaur og andet godt. Og der er en... Der er ingenting mere derovre. Okay, nu skal jeg passe på, at jeg ikke bliver for distraheret. Hvor blev Sonic af? Nå, der var du, Sonic. Okay, super. Jamen, kom så, Sonic. Vi løber lige tilbage til basen, så vi kan få lavet en sadel til dig. Og så kan vi finde ud af, hvad det er for noget specielt noget, det egentlig går og kan. Der er egentlig slås med her. Ja. Det var noget af en kedelig slåskamp, hva? Så, lad os komme tilbage til basen. Det ser lidt rødt svært ud, når en parasaur hopper, synes jeg. Okay, så jeg kan bare ud og prøve den her for at finde ud af, hvad kan den? Kan den et eller andet specielt eller noget i det her Pognatium-mod? Og jeg ved faktisk ikke engang... Jeg ved jo godt, den kan samle bær og sådan noget, men prøv lige at se det her. Det virker sådan utrolig meget, den bær for samlet. 1000 fiber har vi allerede fået. 160, 200,
300... Okay, 250. Jamen, det kommer vi på 300. Men ikke samlede den også de sten der. Den samlede også sten! Okay, den her, den kan i hvert fald det hele. Hvad? Ja, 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 den samler sten. Hvad med træ? Kan den samle træ? Prøv lige at angribe træ. Jeg virker ikke som om, jeg rigtig kan angribe træ i hvert fald. Men det ser vist ikke ud til, at den rigtig har så meget damage. Så det, jeg sådan set skal have level op i, det tror jeg er vægt og liv. Og så movement speed. Så lad os lige give en masse movement speed her. Nu løber den 500. Og kan overhovedet følge med. Når den var ved at lave en animation, fordi jeg lige igen leveler. Den er rigtig glad. Prøv at lade sige. Øj, nu løber vi stærkt. Nu løber vi stærkt. Og det med at løbe stærkt, det havde vi faktisk brug for lige før. Fordi at der var sådan en lille ballade med jer lige her. En raptor level 730. Der simpelthen synes, at den var ikke... Sonic. Nope. No, Sonic, det kunne du godt glemme, sagde den. Så jeg var lige hen og lave noget... Kibble. Og så skal vi have et navn til den her raptor her. Det må jeg meget gerne komme med ned i beskrivelsen. Den er jo helt rød, den her. Eller ikke helt rød, men den er i hvert fald godt rød. Og level 995. Ej, hvor ville jeg ønske, jeg havde en sadel. Kan jeg lave en raptorsadel? Det kan jeg jo teknisk set, hvis jeg har fiber nok. Og en ting, som parasauren kan samle, det er fiber. Okay, det er rimelig mange fiber, det der. Jeg skal ikke bruge så mange fiber. Så mange fiber skal jeg... Hvad sker der? Hvem bliver angrebet? Hey, hey. Kan du... Gør I eller vinde? Kom så, raptor. Kom så. Kom så, det er nu, I skal vise jeres værd. Hvad kan... Ej, okay. Bliver det ligesom sidst, hvor den der... Åh, oh, godt. Det var godt, du kunne dræbe den. Det er ikke ligesom sidst med Triken, hvor det var, at I endte med at dø alle sammen. Lad os få lavet den her raptorsadel her. Så er det i hvert fald godt at gang. Men lige i øjeblikket, så har vi jo den her lille bitte base. Men jeg har nogle idéer til nogle forskellige steder. Sonic, du kan også lige komme med i hvert fald. Jeg har nogle idéer til nogle forskellige steder, hvor er det, vi kan få lavet base. Men jeg synes, I skal have lov til at stemme på, hvor det er, det skal være henne. Skal du have briller på eller sådan noget? Det her, det er kun til Rex. Så det er først, når jeg får en Rex, så jeg kan det. Jeg skal lige en tur op på den her raptor her. Oj, det går stærkt. Sonic, bliv her. Oj, prøv lige. Og jeg tror ikke, du skal i hvert fald ikke have mere movement speed. Lad os pumpe en masse damage i dig i stedet for. Og så lad os lige prøve at se, om der ikke er nogen, vi lige kan få dig en masse. Hvad har du af andre stats? Ah, jeg kunne godt tænke mig, at du havde lidt mere af det der. Vi så jo Tyrannodon, den var helt op på 66.000. Eller 65.000. Okay, det kan godt være, når vi får et par level op, det skal vi nok få. I hvert fald 100. Men lad os lige prøve at se, om der ikke er nogen, vi lige kan hapse lidt i. Der plejer altid at være noget herovre. Måske en anden raptor. Der er to andre raptorer, vi lige kan hapse i. Og en fugl. Og jeg kan huske, den der fugl, den har dræbt mig så mange gange. Den er jeg med på at nakke. Nu er jeg selv sulten. Jeg kan lige spise, mens jeg sidder her på raptoren. Indtil videre går det ikke så godt. Ikke lykkeligt at dræbe andet end Vulture. Jeg giver kun 300 eller andet damage. Okay, hvis jeg nu bare løber lidt. Kan jeg så lige få nogle level op her? Sådan der. Nu giver jeg lidt mere. Jeg giver mere damage, end de gør. Selvom de er mate boostet. Ej, det er svært det her. Det er dødirriterende, at jeg skal løbe rundt i en cirkel her hele tiden. Ja, giv et pyt med det. Det gider vi ikke. Den skal have nogle flere levels, den her. Vi skal vente til, at det er, at der har nogle lidt lavere levels og nogle lidt nemmere dyr at dreje. For eksempel nogle dodoer eller sådan noget. Men prøv at se derude. Ser det ikke pænt ud? Ser det ikke pænt ud? Der er kommet gobler. Det vidste jeg slet ikke. Der er sket så meget siden sidst, mand. Det er utroligt. Men der er kommet sådan nogle pæne gobler, som man skal holde så langt fra, har jeg fået at vide. Så dem holder vi os langt fra. I stedet for, så skal vi finde ud af, hvor det er, at vi skal have base. Så lad mig lige flyve hen til de forskellige steder, og så kan I få lov til at bestemme det. Og det her er så sted nummer et. Jeg tænker, at vi kan starte med at bygge basen herinde, så kan vi begynde at fjerne stenene så småt, som vi får udvidet. Vi kan lukke af med et stort hegn, en kæmpe dino-gate, og vi har også adgang til havet lige herhenne. Den gamle base, den ligger faktisk lige på stranden derhenne. Men hvis I godt kunne tænke jer, at det var sted nummer et, så skal I skrive ned i chatten sted nummer et, eller jeg stemmer på sted nummer et, men lad os flyve hen til sted nummer to. Sted nummer to er lige her, hvor I kan se det her
de her sten, der danner et lille A, eller ind, eller hvad vi nu end har lyst til. Den her lille ø, der er lige her, så skal vi bygge nogle små broer hen til øen, og så skal vi højst sandsynligt have bygget noget sådan oven på de her sten og alt sådan noget. Så det her, det er i hvert fald sted nummer to. Men nu skal vi hen til et sted nummer tre. Husk nu, hvis det skal være her, så skal I skrive ned i tanden, jeg stemmer på sted nummer to. Men ellers, så lad os løbe hen til det tredje sted, som I skal have lov til at bestemme. Vi er ikke nået hen til sted nummer tre. Hvad er det, står der? Ork Nemesis level 15 kun. Det er i hvert fald min Nemesis. Nemesis betyder ærkefjende. Skal vi ikke prøve at nakke den? Øj, jeg gav 33.000 i skade, og den døde ikke, og den er kun level 15. Vi prøver en gang til. Der røg den! Hvad har den? Hvad har den af ting at sige? Har den fat loot til os? Jeg er væk med de der. Jeg hader de der små dyr og alt sådan noget, der kommer. Når det er... Ej, var der mange? Væk med jer alle sammen! Øj, prøv at se, hvor mange der var. Øj, det giver i hvert fald nogle levels, det der. Den er ikke smidt et eller andet... En pose eller sådan noget. Eller en pakke, vi kan samle op. Ej, der er flere af dem! Jeg hader kæmpe flyvemyre. Er der en hel koloni her, eller sådan noget? Man skulle næsten tro det. Lad os lige kigge, om den gav et eller andet specielt. Næ. Anglergill? Det aner jeg ikke, jeg gør. Har jeg fået noget? Overhovedet slet ikke. Okay, vi skal hen til sted nummer 3. Jeg fik i hvert fald lige kål på min Nemesis der. Men vi er stadig på vej hen til sted nummer 3. Okay, det er så et syn, jeg ikke har set i Ark før. Men jeg går ud fra, at det er noget nyt i forhold til de her træer. Fordi det er ikke det eneste sted på Lazeo, der hænger edder med mig også en. De er deroppe, så de er klar til at hoppe ned i hovedet på en. Ja, de må da i hvert fald godt lade være med at hoppe ned i hovedet på mig. Hold da op, jeg har ikke god FPS herinde. Hvad er det, der sker? Jeg er helt nede på 15-20 FPS. Jeg skal i hvert fald ikke have base herinde. Det kan min computer slet ikke holde ud. Lad os komme herind til det tredje sted, fordi det er lige heroppe. I kan se det lige her. Prøv lige at se. Det bliver måske ikke så stor en base, men det bliver en meget tæt base. Jeg havde tænkt mig, at det skulle være oppe på de her... de her i hvert fald. Hvor vi er helt i sikkerhed. Og hvis vi skal have de store dinoer op, så skal vi have lavet en dino-elevator. En eller anden art, for at i hvert fald at komme herop. Og der er også masser af metal. Det spawner godt nok ikke med det samme, eller igen, hvis det er, at vi vælger at bygge en base. For sådan er det jo i Ark, når det er, man bygger ting. Så spawner de igen. Men derudover så er der også herhenne, som vi kan bygge. Vi kan muligvis bygge en kolo-enorm lang bro hele vejen over. Hvis I nogensinde når så langt. Nej, hvor er vandfladet flot med min nye grafik. Hold da op. Det kan jeg virkelig godt lide. Min gamle så det helt forfærdeligt ud. Det der, det er jo bare smukt. Det synes jeg virkelig. Men her, der er også en masse forskellige dinoer, som vi i hvert fald godt kan lide. Der er en T-Rex. Sådan en skal vi have fanget på et tidspunkt. Eller tempet hedder det jo. Og der var også en T-Rex, der badede heroppe. Hvad er det, du spiser? Er det bævere? Har du gang i bævere? Eller er det piranier? Det kan godt være, det er bare piranier, han har gang i. Men hvis det er, I gerne godt kan lide sted nummer 3, så skal I skrive det nede i kommentarerne i hvert fald. Jeg vil gerne have base, eller jeg stemmer på base sted nummer 3. Eller jeg stemmer bare på sted nummer 3. Hvad er det derovre? Nå ja, det er bare en langhals med de der, hvad hedder det, takker på ryggen af. Men det er i hvert fald de tre forskellige steder. I må meget gerne stemme, og nu vil jeg have mig noget metal, før det er, at jeg lige flyver tilbage til basen. Holy moly, er det en gigantosaurus, det der? Den er i hvert fald alfa. Den er flot. Jeg tror det. Lad os lige... Nej, det er det ikke. Det er en Indominus Rex Nemesis. Og hvad er det, den er? Ej, hvad er det? Åh, så er det! Jeg prøver lige at flyve ind inden her, og så... jeg var lidt bange for... Så I den der der var sådan en kæmpe eksplosion igen. Hold da op, hvad er det for noget? Ej, der er så mange ting i det her! Der dræbte jeg den i hvert fald. Hvad det end var, vi dræbte, så fik vi nakket det der. Eller hvad det end var, så fik vi da i hvert fald nakket det der. Der er noget mere her. Hvad med det? En dilo. Ganske vildt dilo. Du skal også bare lige... Rip. Der, den er smidt et eller andet, vi i hvert fald skal have lootet her en gang. Hvad er det? Et Indom Rex æg! Eat to fully heal a pet, recharge som stamina og satisfy som hunger. Okay. Jeg købte den her på en tæmmet Indominus Rex Nemesis for at gøre den stærkere. Vand retention stat betyder damage. Okay, nu har vi i hvert fald taget det, så vi kan på et tidspunkt tæmme den, åbenbart.
betyder det der? Det skal vi da have gjort, mand. Han er sådan en ordentlig hvid basse. Det skal nok godt nok forhåbentlig være lidt højere end bare level... Hvad var den? 10? 15? Eller sådan noget? Åh, mand. Der sker så mange ting, når man bare flyver rundt her. Og der er sådan en ruin her. Jeg tager lige den her ruin, så får jeg meget mere experience. Og så bagefter... Så er vi tilbage i basen. Jeg er lige ude og stige en masse level her med raptoren. Og der er en meget lyserød spino her. Tæt på... I Emmas Malu. Du der, spino. Hey. Kan du lade? Hvad level er den egentlig? Vi burde måske lige at tjekke ud, hvad level den var. 710. Ej, vi burde næsten tæmme den. Ej, 710, det giver en masse level til os. Så vi dræber den. Simpelthen lyserød. Det kunne ellers have været fint lille til Emma, som jo også er herinde på serveren. Der er et link til hende nede i beskrivelsen i hvert fald. Nej, hun streamer, skal jeg lige forresten sige. Så hvis I godt kan lide at se Ark streams, så er det i hvert fald helt klart værd at følge Emma. Det streamer hun nogle gange herinde fra serveren af. Fik vi noget ud af det der, ud over en masse levels? Ja, vi fik ikke noget specielt. Jeg skal have det her parasaur. Hvis vi nu stod på en god raptor mere. Det kunne være meget fedt at få en lille bande med raptor. Lad os lige se, hvor meget vi kommer op på. Hold op, jeg fik mange levels der. 40.000 i damage nu. Og den er godt glad nu, den her raptor. Så lad os lige prøve at komme tilbage. Det kunne være fedt, hvis vi lige kunne finde bare en enkelt ting lige at bide i på vej tilbage. Måske er der noget herovre. Jeg tror faktisk, der er noget over i basen, vi kan... en midlertidig base, vi lige kan bide i en gang. Der er i hvert fald den der. Ej, det ligner slik. Det ligner en lille tyggegummi. Hvad med dig? 6.000 damage. Udmærket. Det er ikke lige så meget som Parasaur. Tyrannodon, den kan give damage. Baron von Killer. Men der er jo også derfor, den hedder Baron von Killer. Og jeg har ikke engang fået set, hvor meget Anemone hun er oppe på i damage. Lad os lige løbe herhen. Og så napper i den her. 32 er hun oppe på, mand. Sådan, Anemone. Men er det her overhovedet en dame? Er det overhovedet en dame? Hvor kan jeg egentlig se det henne? Show ancestors. Okay, der er ikke nogen ancestors. Der står heller ikke, om det er en han eller dame lige her. Så skal jeg nok lige hoppe af for at kigge en gang. Du er en dame, Anemone. Sådan. Super godt. Udmærket. Ja, yeah! Jeg synes, vi har... Selvom vi ikke har fået bygget en base eller noget som helst, så vi har... Det er stor succes. Prøv lige at se. Over level 1000 alle sammen. Du har, og vi har fået samlet en masse jern. Prøv at se, jeg har rigtig meget jern her. 400 stykker jern. Og jeg har også noget træ på en af jer. Er det dig, jeg har noget træ på? Eller er det Parasaurerne, jeg har noget træ på? Nej, du har bare fiber. Min backup til Ranodon derovre i tilfælde af, at jeg lige pludselig falder dernede og skal op og hente en igen, så kan jeg altid hente den. Tag den der, skal jeg lave en sadel til den også. Og så kan vi komme hen og finde Baron von Keller, hvis det skulle være. Men jeg er ret sikker på, at det var herinde, vi havde alt træet. Fordi det skal vi nemlig bruge her. Så vi kan light fire. Så come on baby, light my fire! Ej, vi skal lige bruge halvdelen af det til i tilfælde af, at vi lige skal have lavet noget kibble her. Sådan, så har vi gemt det her i kibble. Og så skal jeg i mellemtiden off-cam have samlet en masse metal. Og så glæder jeg mig til, at I bestemmer, hvor det er, at vi skal have bygget basen. Så husk nu at komme med en masse kommentarer, så i mellemtiden, så er den lille bande, der er her. Der må I afvente jer med tålmodighed. Vi ses alle sammen. Tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i næste video. Hej hej!